At LifeWave. Hos LifeWave har vi 4 simple måder at indtjene penge på. Vi har salgsprovisioner, vi har startpakker, vi har binære eller cyklus provisioner, og så har vi matching bonusser. I dag skal vi tale om matching bonusser, som jeg synes er en spændende del af vores plan, fordi vi har ubegrænsede indtjeningsmuligheder. Når du hjælper dine personligt sponsorerede medlemmer til at tjene binære eller cyklusprovisioner ved at opbygge deres timer, kan du derudover tjene 20-25% i matching bonusser. Du vil egne dig til at modtage matching bonusser på op til de første 3 niveauer af personer under dig. Det vil sige, at du bliver belønnet for at hjælpe dem, du personligt har bragt ind i forretningen, og dem, som de personligt har bragt ind i forretningen, og dem, som de personligt har bragt ind i forretningen, og som efterhånden, som de har opbygget de her team, og du bliver belønnet i takt med, at de bliver belønnet, og det er da spændende. Det første niveau af matching bonus er bestemt den bedste, fordi der får du hele 25%. Og det er ud over, hvad de tjener. Det er ikke noget med, at du tager noget fra dem. Det er oveni, hvad du allerede har tjent, også i dine binære provisioner. For at kvalificere dig til niveau 1, skal du være aktiv med 110 PV, og du skal være betalt som manager. For andet og tredje niveau, der vil du kunne optjene 20%. Du skal stadig være aktiv med 110 PV, og der er et par andre krav om rent strukturmæssigt og volumen. Med det her eksempel, der vil vi tale lidt om, hvordan de matching bonusser faktisk fungerer. Og i det her eksempel vil du have kvalificeret dig, det vil sige, du har opfyldt alle kravene til at få alle bonusserne. Så her har Tom altså tjent $400 i binære provisioner, Sue har indtjent $1000 i binære provisioner, og Jose har tjent $600 i binære kommissioner. På niveau 1, altså for Tom, der vil du indtjene 25% af, hvad han har tjent, altså ekstra $100 til dig. Sue har indtjent 1000, du vil få en bonus på 20% af det, altså på $200. Og på niveau 3, og Jose, han tjente 600, du vil indtjene 20% af det, hvilket er $120. Hvis du lægger det hele sammen, jamen så vil du have indtjent en ekstra bonus på $420 i takt med, at du har hjulpet dit team til at vokse og blive opbygget. Så der er mange muligheder, og det kan bestemt hurtigt blive til mange penge. Der er ubegrænsede muligheder for, hvor mange penge du kan tjene, hvis du hjælper andre, og du får tilmeldt andre, og du hjælper dem til at indtjene mere, jamen så vil alle få nogle fantastiske muligheder, hvor de kan række ud efter stjerner og opnå og sætte nogle mål, som ellers ikke ville have været muligt.